Vi vil nu vise, hvordan man lægger lyd på sin stop-motion film ved hjælp af lydfiler, som er hentet ned fra en gratis hjemmeside. Det er meget vigtigt, at man finder noget royalty-free musik eller effekter. Man kan eventuelt også selv optage med en diktafon eller en mobiltelefon til indbygget diktafon, hvorefter man lægger dem ind på computeren som en lydfil. For at lægge lydfilen ind i Windows Movie Maker-programmet, trækker man den ind fra skrivebordet af og lægger dem ind i vores program. Herefter kan vi sætte lydfilerne. Vi tager den første, der hedder Jaws, og trækker den ned i det, der hedder lyd musik, hvorefter man kan sætte den ind. Det gør vi med alle 3 lydfiler, vi har, og sætter dem ind i vores tegnefilm. Herefter kan man rykke i lydfilen, og man kan gøre dem kortere og redigere lyden, så det kommer til at passe med, hvordan filmen ser ud. Lad os prøve at se, jeg kan filme af. På den måde kommer der lyd over ens tegnefilm, og man har nu lavet en hel tegnefilm. Det er ikke nødvendigt, at man skal trække musikken fra skrivebordet ind på Movie Maker-programmet. Man kan gå op i det, der hedder Hent video, hvor der er 3 underpunkter, der hedder Importer video, Importer billeder, eller i vores tilfælde her, Importer lyd og musik. Hvis man trykker på den, så kan man finde sit musik inde på computeren og kan dermed importere det ind i programmet direkte. Når man er færdig med at lægge lyd på sin film, skal man til sidst vælge at gemme hele filmen og lyden. Det er vigtigt, at man ikke går op i det, der hedder gem projekt, i og med at den gemmer ikke selve filmen som en film, men den gemmer dem som billeder. Derfor er det vigtigt, at du går ned på det, der hedder gem computeren, hvor efter at du bliver bedt om at vælge et sted, hvor du vil gemme din fil, og det er meget opliggende at bare tage det, der hedder videoer, hvorefter vi trykker på næste, og næste igen. Så går der lige et par minutter, hvorefter at den gemmer filmen. I vores tilfælde er det en kort film, så det tager ikke særlig lang tid. Når programmet er færdig med at lave filmen, kan man gå ind og hente filmen på computeren under videoer. Du går ind i computer, og så går man ind i det, der hedder videoer, og herinde så ligger vores film klar til brug og meget gerne med lyd på.